Sker der ikke noget her? Der er lige en indkøbsvogn. Må man grave jord her? Nej. Skal vi bare også. Det kan bruge lige den her hånd væk. Så den her. Skal vi tage dem begge to? Og den anden. Ja. Omkring til det her. Den her, ikke? Den skal helt klart her. Det kommer der godt, ikke? Så er de små. Den der. Den her. What do you think? What do you think? Ej, det er lidt cute, men den her skal jo have mere jord. Bare hive den ud. Ui. Åh ja, det er Hvor faktisk... har vi den her? Hold da kæft. Prøv at se det der. Jeg tror bare, jeg tager den igen. Prøv lige at overveje. Vi skal købe det der hvide sten, og så lægge om på. Som ikke kan se. Vi kan også bare finde nogle hvide sten på stranden, hvis der er. Du kan købe det. Ej, hvad er det fint. Så kommer der små babyer. Og morplanten, hun har det vist lidt bedre nu, når de små ikke tager al energien, tror jeg. Er det noget, der når de børn? Det er meget. Der er også noget, der kan komme ovenpå, tænker jeg. Ja. Men altså, flytter det og snart så. Dig, Chip Romina Ja, og Raluca. og Luca. Jeg er glad for, at vi købte det der.